udfald, så bare lige så tager vi sikkert. Ja. Ja. Ej, det må bare gøre det i hjørnet her. Den er ikke så god til. Det der med, at han gider han heller aldrig her. Jeg tror ikke, han har prøvet det med nogen her. Men man må godt have hud derovre. Det er ikke, at man sidder med mod det jo. Nej, det er nemlig ikke Det må du godt. Prøv bare at rette hende en lille smule mere lige ud mig. Sådan der, godt. Jeg vil godt have den der numse lidt ind. Prøv bare at flytte hende en lille bitte smule i galoppen heroppe. Ikke særlig meget, men bare hun lige kan numsen ind under. Kom. Ene væk. Der skal du støtte rigtig meget op. Nu er det lidt ondt. Ja, godt. Godt. Har det der, hun lige får det der indvendige ben ind under sig, i stedet for det render ude til siden hele tiden. Kan jeg så syge gå til det? Hold benene væk. Hvad? Det kan rende syge gå til det rigtige. Nå. Godt. Godt. Du skal nærmest sidde en lille smule over fra det forrige her, for at få hende til at sætte ben ind. Ja. Bare husk, når det bliver lidt for nemt, så er der benene øde. Så falder den lidt fra. Når du slipper foran, så... Ja, kom, bare tryk en lille smule til. Du kan godt lægge indvendigt en lille smule tilbage. Nede nu, udvendigt ud. Tilbage sidde. Sidde lige. Ikke falde ind til indvendigt. Dejlig galop, den har. Ja. Ja, godt. Får du bare overbalancen, når du laver en overgangsdrag. Sørg for at få overbalancen, løfte hende en lille bitte smule. Og slippe lidt foran. Stille og roligt. Ja, ro på. Kom, frem, frem. Frem! Ja, kom bare stå, mand. Tilbage side, sørg for at have kontakten foran, så dine tøjler ikke bliver balance. Og lige bevæge en lille bitte smule af benene ved, når du gør det, når du retter foran, så den bliver der. Den må godt lige lægge sig lidt mere ned og frem nu. Så flytter du den bare en lille bitte smule på indvendigt igen. Tilbage, og du bliver tilbage. Runder lidt igennem, flytter på udvendigt. Ja. Sådan. Kom. Nej, kom nu. Det er sgu ikke kun i 2 skridt, mand. Nu vil jeg ikke klappe det. Ja, godt. Så kommer du frem i galop igen. Godt. Så prøver du bare at flytte en lille bitte smule ind igen, så vi ligesom får en lidt på sporet igen, så det bliver lidt mere lige ramme. Han sover rigtig meget, men han er også ved at være gammel. Ja, benene væk, benene væk. Ben ind, noget frem, ikke tilbage, når du laver det der. Ja, det er Den må rigtigt. ikke lære at gå i stå. Kom, så tryk det. Den går alt for meget at stå i din overgang. Der skal den altså komme bagfra og træde fremad. Det er ligesom et kig. Ja, det er lidt sjovt. Tryk lidt, tryk lidt. Ja, godt. Og så ro på, ro på, ro på. Ikke for meget lange tøjler. Så du skal sidde med hænderne helt i maven. Sådan der. Godt. Ja, godt, godt. Så får du lavet overgang igen. Hold den helt på buesporen her, så du ligesom har rundt, når du laver overgang. Og rider frem i overgang. Kom. Ja, sådan der. Det var bedre. Prøv heller ikke et bøvl foran, så du får været frem med sammen. Giv bare volden en gang. Hvad? Ja. Når den kommer til at kunne bære det der. Den er slet ikke dum at se til. Hvad? Den er slet ikke dum at se til. Den er ikke dum at se til. Nej, det er det. Det er den ikke. Den er godt farve. Ja, det gør vi. Ja, ja. Det er rigtigt. Lige have det lidt fremme der. Så du hele tiden har fornemmelsen af, at den er foran dig. Så er den bare komme med et nyt antræk, og du starter for at forberede det, for det er lidt dårligere til den her side her. Lidt en lille smule på indvendigt. Ja, godt. Det var næsten bedre end på den anden vold. Hold benene på.
Hånden en lille smule igennem. Hold udvendigt på, så den ikke stikker ud i skulderen. Prøv at se, om du kan flytte en lille bitte smule. Ikke blive for hård i hånden. Sørg for hele tiden, at du er fleksibel, så det ikke bare bliver dig mod hende. Ja, godt. Super. Nu er det meget nemmere ved her, ikke? Prøv bare på den her volte og rette hende en lille smule mere ud. Hvis du kan komme til det, prøv at stille hende en lille smule ud af ned ad langsiden. Have benene på. Ja, godt, Mark. Udmærket. Og ret lige ud i hjørnet, så op og stille i hjørnet, så du får runding og får reddet hjørnet ordentligt. Hold benene på. Prøv at bare stille lidt ud af igen. Flyt hende en lille smule på udvendigt. Have benene på. Godt. Ja, godt. Det gør ikke noget, det ikke bliver så meget. Løft hende en lille smule tid oppe selv. Tænk lidt frem. Ja, sådan der. Godt. Ja, super. Så rider du bare helt. Ja, godt. Og så rider du helt lige. Stille hjørnet igen. Indvendigt på. Så den bærer sig rundt i hjørnerne. Ja, lige præcis. Godt. Ej. Ikke for meget krudt på, du. Fordi du kan ikke komme ind igen. Ja, men det nytter ikke noget. Den er fuldt stærk nok til at flække tilbage igen endnu. Den laver op med at spik, men